Hvorfor ser du sådan sjovt ud? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Mathilde. Hej Mathilde. Hvor Jeg mange? hedder mor, og det er min mor, Drine, og det her er min far, Nicolas. Hvor mange år Og er det du? her er min bamse, Fifi. Jeg er 5. Hvor bor du henne? Jeg bor på Riviera. Jeg bor på Tagtenvej. Byen hedder Humlebæk, og så nummeret er 27B. Hvad hedder din mor? Trine, Hvad hedder din far? Nicolas, Hvem er Kenny Hjæl? det er far.